Yes, man! Vi kører det igen. Jeg kom i runde 12. Jeg gad ikke mere, så jeg havde spillet en time. Hold da kæft. Og jeg kom på rang 3. Glad. Tilfreds. En times arbejde. Og ingen ringede til mig. Det var dejligt. Super skønt. I må have en god dag. Hej.